Dreng, har I set Diddy spiller til Roskilde Festival? Diddy, han spiller på Roskilde Festival. We do not care. Tror I, han øjler op på scenen? Tror ikke? Har du set Diddy, han spiller til Roskilde Festival? Ja, yeah, ikke Diddy. Nej. Diddler, det er Diddler. Piger, har I set Diddy spiller på Roskilde Festival? Kim, hvad mener du? Nokkel. Heksaks. Op i hånden. Nej. Klip sjovere af. Klip den der af. Vil du klippe hans slong af? Den er sjovere af, så er han færdig. Ja, så er han færdig. Undskyld, er det ikke vildt? Det er det, han skal spille Roskilde Festival. Er det ikke vildt? Nej, jeg ved ikke rigtigt. Er det ikke rigtigt? Nej. Er han ikke en god mand? Han er god mand. Han er en god mand? Ja, det er rigtigt. Ha' en god dag. God dag.